Her har vi en Ogimat motor, som jeg lige vil gennemgå lidt. Vi har en fjernbetjening her med hoved- og benenden, hvor de kører op i samtidskørsel, og her kører de ned. Så har vi hoved- og ryg op og ned igen her, og så har vi benenden op og ned. Så det er delt ind samtidig, hoved og benenden. Så har vi en modtager. Modtageren, den skal påsættes motoren, og det er et stik her om modsat de to ender her. Se her. Der er der nogle ben der skal passe ind i sådan. Den kan man enten lade hænge sådan her, eller man kan fastgøre den under sengen. Motoren, den har ligeledes nogle dæksler, som skal af, når man skal montere motoren. Den har en i hovedenden og en i benenden. Lige for at se her. Her har vi illustreret benenden. Vi drejer her. Det kan være lidt svært at se. Her har vi hovedenden. Så er man ellers af med de her to, når den skal monteres. Og så husk, at hoved- og benenden bliver placeret i den rigtige ende på madrassen. Men for at vi kan få det til at virke, så skal vi have sat strøm til. Og sætte den i kontakten eller en stikdåse. Sådan. Det man så gør, det er, at man skal have parret modtageren og fjernbetjeningen. Og hvis man kigger her på modtageren, så er der i den ene ende en lille brun prik, der er indhegnet med sådan en halvbue. Og i den anden ende, der er der en, som ikke er indhegnet. Vi skal bruge den, der er indhegnet lidt her. Den holder man ind, samtidig med, at man holder en knap inde på fjernbetjeningen. Sådan. Så er de parret. Så kan de køre op og ned. For lige at vende tilbage til den knap, der sidder i modsat ende. Den bruger man simpelthen, hvis der er strømsvigt eller noget i huset, eller man har smidt sin fjernbetjening væk, så kan man trykke den her ned, så vil den gå ned i soveposition, ved at man holder indtil. Er strømmen fuldstændig gået, ja, så vil motoren jo ikke virke. Men man har simpelthen mulighed for at sætte et 9 volts batteri i. Ser sådan her ud. Det monterer man på den her, og den vil så få strøm fra 9 volts batteriet. Men det er vigtigt her at vide, at det kører meget langsomt.